Det begynder som regel med, at en person kommer op til øjenlægen, fordi han ser noget dårligt, eller hun ser dårligt. Så siger øjenlægen, det er AMD, det er det ikke noget at gøre ved. Så siger personen, jamen er det ikke noget som helst i hele verden? Jeg vil gøre alt. Nej, det er det ikke. Og så mister man håbet. Og når man mister håbet, så er det jo ret katastrofalt, for det er det sidste, man har. Det er ligesom synet, der blev klart til forskel fra før, at det var sløret. Jeg ser alt, og jeg kan se bogstaver, og jeg kan se tal, og ja, det betyder selvfølgelig meget for mig. Det at få et bedre syn, at det er så stor en oplevelse, det er jo det, du lægger mærke til hele tiden. Det bedste ved det hele, det er, at nu kan jeg bare strikke og sy sammen, montere, og det er bare perfekt. Det kunne jeg ikke før. Jeg kunne ikke samle masker op. Og jeg kunne ikke se på noget tyndt garn. Og nu kan jeg strikke mønstre. Patienter, der lider af øjenforkalkning eller AMD, som det hedder i dag, kan ikke se klart i midten eller centralsynet. Derfor kan de for eksempel ikke kende venner og bekendte, de møder på gaden. Det kan også forårsage, at det er svært at se ujævnheder, hvor man går. Mange kan heller ikke læse, medmindre de har en lup og stærk lys. Den øjensygdom, det forårsager flest blinde i hele den vestlige befolkning, hedder i dag AMD. Tidligere kaldte man det øjenforkalkning, i det man troede, det var forkalkning af nethinden. Nu har man fundet ud af, at det er en degeneration. Der er navnet aldersbetinget makuladegeneration, eller kort AMD. Øjenlægerne over hele verden har ikke noget tilbud til at forbedre tilstanden hos de patienter. De bliver ikke helt blinde, i det de bevarer synet sådan herude omkring, men lige i midten, der indskrænker synet sig. Vi lavede en undersøgelse i efteråret 2003 med 30 patienter, og der dokumenterede vi, at man er i stand til at forbedre tilstanden hos 7 ud af 10 af de patienter. Det betyder ikke, at vi kan helbrede AMD. Det betyder, at vi kan forbedre tilstanden. Og så kan vi stoppe tilbagegangen. Og det er i sig selv en revolution inden for øjenlægevidenskab. Det er da også sådan, at øjenlægerne, specielt i Tyskland, Østrig og Schweiz, en hel del af dem har været på kursus og lært den teknik. Og de er vældig, vældig begejstrede for det. Bol Akupunktur er med sine 800 kvadratmeter og 7 medarbejdere en af Nordeuropas største og førende akupunkturklinikker. Der er tale om et familieforetagende, startet af Bodil og John Bol senior i Aulum tilbage i 1983. Værsgo, Paul. Bodil står for naturmedicinen samt vejledning af skandinaviske patienter, mens senior mest beskæftiger sig med forskning og forfattervirksomhed. Det er foreløbig blevet til 3 bøger. I 1987 kom John Bol Jr. til, og i dag er han leder af firmaet, der blandt andre også består af hans kone Corinne, der stammer fra Schweiz, samt broderen Jesper Bol, som styrer receptionen og det tekniske. Jespers kone Anne-Grethe administrerer og er professionel oversætter. I år 2000 åbnede Bol Akupunktur desuden en klinik på Plejdomsvej i København. Jeg hedder Lise Plum, og jeg er speciallæge i fysiologi. Da jeg mødte John, der havde mit syn gået stærkt ned ad bakke i 3/4 år. Og jeg havde fået laserbehandling, og det er jo ikke noget, der andet end stopper det. Det var ikke blevet bedre. Så havde min øjenlæge anbefalet mig akupunktur. Så synes jeg, det var mere naturligt at gå til en, som havde speciale i øjne, og derfor kom jeg til John Bol. Og det har hjulpet. Jeg kan nu, mit omkringssyn er blevet betydeligt skarpere. I 2003 besluttede vi, at vi ville lave en forsøg med AMD-patienter. Vi annoncerede efter dem og fik en masse henvendelser, hvor vi valgte 30 ud tilfældige. 3 af dem viste sig, at det var en forkert diagnose, i det de skulle komme med diagnosen fra øjenlægen, så vi var sikre på, at det var den rigtige diagnose. Vi delte de 27 op i 3 forskellige grupper,
Og vi tog udgangspunkt i patienternes egen oplevelse. Det vil sige, at målingen af deres syn foregik på en almindelig synstavle. I den bedste gruppe viste det sig, at faktisk 80% kunne se bedre. Og når jeg siger bedre, så mener jeg mindst 15% bedre. Og de bedste kom helt op på 55% bedre syn i løbet af en måned. Og det er jo ret revolutionerende, når man tænker på, at ingen øjenlæge i hele verden kan gøre noget ved det. Over 25.000 patienter verden over behandles hver dag med Akupunktur 2000 for alverdens sygdomme. Nå, Wagner. Så skal vi til det igen. Ja. Hvad går med dig? Det går jo godt. Det går rigtig godt. Forskning har dokumenteret, at øjenpatienter skal behandles hver dag i en periode i starten. Det sker, at en patient siger, at hun eller han ser bedre efter nogle få behandlinger. Nu er det jo sådan 3 år siden, vi lavede den undersøgelse. Det sker også, at der ikke er nogen bedring efter den første intensive behandlingsserie. Jeg kan se en bil helt ude. Erfaringen viser nemlig, at der kan gå op til en måned, før forbedringen viser sig. Der bliver så aftalt ny tid en måned efter den indledende intensive behandling, hvor patienten får behandling og synet måles igen. Dengang, der var det ligesom alting det, havde skiftet plads. I dag der er det jo asseret på den plads, at det har. Det er jo ligesom at som det er så, at med biler, de hopper op i luften, du ved. Men i dag, der bliver de nede på asfalt, og lige sådan med at se ud. Jeg kan sige meget længere ud, end jeg kunne dengang. Dengang, der kan hvis jeg kunne se de her hvide striber en 200-300 meter frem, så var det godt. I dag, der kan jeg knæme gøre den halv eller en hel kilometer herude. Så stor er forskel. I Fjernøsten findes der forskellige former for akupunktur. Den kinesiske er mest kendt, men der er 6-8 forskellige slags. Hen i 1990'erne fandt jeg tilfældigvis ud af en helt nyt system. Jeg havde fået en hold i nakken selv, og på et kursus sagde jeg stak forskellige steder for at få fjernet det. Og da jeg stak en nål i albuen, forsvandt smerten med én gang. Og det arbejdede jeg videre på, og efterhånden fandt vi ud af, at det jo ikke bare er et sted til at behandle nakkeproblemer. Det var et helt nyt akupunktursystem, der ikke har noget som helst med kinesisk akupunktur at gøre, eller andre akupunkturformer. Jeg gik ind på internettet og på biblioteket for at se, om der var andre, der havde fået noget lignende. Og af en eller anden grund var det ikke det. Men det har vist sig, at det er enestående godt, specielt til at behandle smerter og til at behandle blinde og svagsynede. Når vi fejler en eller anden ting, så vil kroppen almindeligvis reparere det selv. Men der kan være så forskellige årsager til, at den naturlige proces går i stå. Det kan være en forgiftning, eller arvelige problemer, eller en alvorlig skade, eller så videre. Den proces kan vi sætte i gang igen, og det er sådan set det, der sker med Akupunktur 2000. Over 2.000 læger og alternative behandlere verden over behandler hver dag tusindvis af patienter med Akupunktur 2000, der er udviklet af murarbejdsmandens søn fra Lemvig.